Jeg skal give et eksempel på cosinusrelationen, hvor vi finder en manglende sidelængde. Og det gør jeg ved, at vi har trekant ABC, hvor vi kender to sidelængder. Vi kender lille b og lille c, og så kender vi vinkel A på 45 grader. Så bruger vi cosinusrelationen, hvor vi gerne vil finde A i anden. Og det gør vi ved at indsætte vores lille b, som er 4 i anden, plus 7 i anden, som er vores lille c, minus 2 gange 4 gange 7 gange cosinus til vinkel A som 45. Så kan vi forkorte, og vi siger A i anden er lige med 16 plus 49 minus 56 gange cosinus til 45. Så bruger vi vores lommeregner, da vi ikke kan regne cosinus i hovedet. Så den bliver A i anden er lige med 25,402. Og når A er i anden, så skal vi tage kvadratroden af resultatet for at finde A. Og det giver at sidelængden bliver 5,04. Hvis vi skal finde for en vinkel, så tager vi en ny trekant, som også hedder ABC, hvor vi har alle tre sidelængder, men mangler en vinkel. Og så bruger vi formlen cosinus til A er lige med B i anden plus C i anden minus A i anden over 2BC. Så indsætter vi vores værdier, som gør, at den bliver til 4 i anden plus 2 i anden minus 3 i anden, divideret med 2 gange 4 gange 2. Den forkorter vi, så vi får 16 plus 4 minus 9, divideret med 16. Som medfører, at cosinus til A er lige med 11 over 16, og det regner vi ud til at give 0,6875. Og når vi har cosinus til A, så skal vi tage det omvendte, altså cosinus i minus første til 0,6875. Og dermed er A er lige med 46,57 grader.